Lad os præsentere den revolutionerende Flavor Wave Turbo. Med Flavor Wave Turbo kan du lave mad direkte fra fryseren, og efter kun et par minutter kan du nyde et fantastisk måltid. Madlavningen går op til 3 gange så hurtigt, med mindre fedt og med stort set ingen beskidt opvask at skulle tage sig af. Flavor Wave Turbo er så mangesidig, at den kan bage, stege, riste, grille, koge, brune, fritere, opvarme og meget mere. Hemmeligheden bag Flavor Wave Turbo er den unikke kombination af halogen, konvektion og infrarød teknologi, som fordeler varmen jævnt indenfra og udadtil og tilbereder maden på et øjeblik. Det er den samme overlegne madlavningsmetode, som anvendes på 5-stjernede restauranter, og nu kan du få tilgang til samme teknik i dit eget hjem. Ved de sædvanlige madlavningsmetoder ligger maden og tilberedes i smør og fedt, men med den fantastiske Flavor Wave tilberedes maden uden ekstra fedt eller olie. Med den tornado-lignende luftcirkulation tvinges overflødigt fedt ud af maden, så maden bliver endnu mere mager og sundere end nogensinde. Ikke underligt, at Flavor Wave Turbo fik det prestigefyldte kvalitetsstempel af Cooking Club of America. Saftig stegt kalkun, bøffer, som giver dig vand i munden, smagfuld kylling og den bedste grillede fisk, du nogensinde har smagt. Du kan også bage herlige kanelboller på kun nogle få minutter. Flavor Wave Turbo er kompakt og praktisk, og den bruger omtrent så meget plads som en mindre mikrobølgeovn. Den er perfekt for campingbilen eller campingvognen, båden, lejligheden og er til og med udendørs. Og som en ekstra bonus, så renser den faktisk helt af sig selv.